En drøm af Karen Hillebrandt. På månestrålens smalle bro imellem nat og dag stod vi i drømme ene to og hørte bølgens slag. Fra timevandets sorte flod dybt under søvnens grund, jeg lænede mig ind imod din arm og smilte kun. Og alt var jeg i vågen drøm og gemt ind i en favn har følt af livets solskinsstrøm blev kun et skyggenavn. Da løsnede månebroens pæl sig brat fra nattens kyst, og afgrundsdybt gled sjæl, fra himlens ametyst. Så stod jeg ene i en nat mere mørk end Dante så, inferno ligge gudsforladt med skygger olden grå. Og fuld af angst var al mit mod forsvundet, og min bøn blev kun en isnen i mit blod, et ensomt kuldestøn. Der kom du, som jeg ikke ved, hvem er, end sige var, men som måske fra evighed del i min skæbne har. Trygt som et barn, jeg gemte mig ind i din stærke favn. Du kaldte mig den lange vej et fremmed, ukendt navn. Til månebroen skilte sig og blev et strålebundt, der gled jeg lydløst bort fra dig, et mørkedybt sekund. Nu er min hånd så tung som bly, min fod som lænket fast. Fjern står det første morgenkry, hvor skyggens planke brast. Jeg drages mod den skønne jord, som var den en magnet. Men jeg har glemt hver sti, hvert spor, og ingen lysglimt set. Kom, ven og elsker, hvem du er, følg mig på rejsen ud. Så knoppes blomst og modnes bær i sol og stjerneskud. Og tag min hånd og kys min mund, vi er her ene to, til bølgerne fra nattens grund slår over månens bro. Der er det ikke mere dig, men jer, jeg følges med, hver eneste, som fandt i mig sit eget hvilested.